Ei. Dumme nye ramme. Wow! Hvordan? Stuns. Hvad er det, du hedder in-game? Jeg hedder Frederik Jensen. Frederik? Ej, nu lader du være. Det var ikke meningen. Det var lige kendt, at du kom til at røre dig lidt. Når de andre får arbejde, så skal du være seriøs. Det værste ved det hele, han er fandme sådan en. Au! Au! Det værste ved det hele, du selv sort. Jeg føler, jeg har fået nogle håndjern på. Det var da belastende. Ja, det er fordi. Vi sagde, vi alle sammen har sat håndjern nu. Men det er fordi skib. Men det er fordi. Vi pækker ikke en forang eller sådan noget. Jo, det var så. Åh. Oh. Ham er Andrals idiot. Og så sagde Søren Poul Tæppe, at jeg har fundet her, den især dem smuk, dog. Ja, du kan fandme ikke engang finde ud af at ramme mig. Jeg vil fandme gerne være med. Ej, du sidder bare ikke på programmet, du. Among Us. Væk. Min bil. Among Us. Mungus. Åh, undskyld. Det var ikke meningen. Jeg skal bare parkere. Nej. Jeg skal vælge mig om bag. Hvad fanden? Jeg skød den lige fanden. Ej, skal vi ikke noget skydekrig, Gunnar? Ej, det gider vi ikke. Vi kan SMA. Jo, jeg skal nok give revive. Ej, det gider vi heller ikke. Kan du ikke bare give os rank? Det kan vi selv gøre. Nej, det må ikke. La. Hvad fanden sker der for blinkende på den her bøssebil? Du kan heller ikke tage mig, bro. Men så kan jeg da i det mindste skyde dig, så ikke? Au, for helvede, lad det være. Krækker du ikke? Så jeg fik ham. Nu jeg lægger jeg sat dem hernede. Au, for helvede. Hvad fanden er du gang i, hva'? Du sagde selv, jeg skulle skyde dig, og det virkede. Hvor fanden er min cykel herinde? Ja, jeg fandt min cykel. Det er fandme de vigtigste i hele verden. Jeg prøver ligesom at stejle, ikke? Kan du så ikke? Au! Jeg får en lidt hjul i hovedet. Nu skal der fandme cykles. Hvad fanden har du gang i, mand? Kæft, jeg er god til at cykle. Der er en politimand på cykeltog. Hvor det går simpelthen så stærkt. Kunne høre. Nå. Fuck, jeg er den bedste til at cykle her. Har du det sindssygt? Og nu kommer jeg fandme lige ned her i mit by garage, og så stejler lidt eller så, for I fandme går nok smæk jer. Mor, det vil I fandme ikke prøve, det I får bare mit tasken. Fand med min cykel lige her, og du skal bare mega prøve på at stjæle min cykel lige narsund. Jeg er den bedste. Ja, jeg er den bedste. Prøv at se, hvor hurtigt jeg fucking cykler, mand. Hvad fanden? Jeg skulle fandme tro, det var løgn. Jeg kan også style. Tror jeg. Ja, det kan jeg faktisk ikke. Kæft, hvor elendigt. Men cykel, det gør jeg i hvert fald.
Jeg har godt her cykel, mand. Der var helt vildt. Skal vi lige prøve at lave nogle syge stunts med den her cykel. Og så nu skal jeg bare lige sætte øje. Kom, vi skal lige lave nogle syge stunts. Stunts! Shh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 h
Jeg tror kraftedeme lige det var, jeg skulle dø der. Så I lige det syge, det er jo fandme vildt. Åbner du fanden i med den dør, det kan jeg fandme jo nok. Jamen for fanden. Guten Hall, Leute. Satan, er der flere mennesker derinde? Nej, jo. Stiller mig lige på det. Hvad satan? Det er fandme... Jeg kan ikke se en skid. Der er fandme flere mennesker herinde. Jeg er rigtig glad for den her. Det er faktisk lidt nærmest. Goden har det, Leute. Goden har det, Leute, du er det i. Jeg føler, jeg er helt skæv. Hvad sker der? Du er den helt skæv. Det er fordi, jeg... Bang! Bang! I din ass! Er du faktisk godt klar over, at det er mit yndlingsspil på telefonen? Hokus buet. Så siger Among Us.